lyset er ankommet. Flyt jer, eller jeg skyder. Ja, det hørte jeg ikke. Dø. Vil du være til at frokost i dag? Nej. Hvad er det fra? Jeg har ikke Isbjørn. Jeg har ikke Det er rigtig hygge os. Det bliver vel nok et dejligt måltid. Lige til en Michelin-stjerne. Jeg skal lige ud med skraldet. Ud med skraldet. Undskyld, hvorfor bruger du ikke skraldespanden? Den er lige ved siden af dig. Hvad rager det dig? Nu skal jeg lære dig. Du skal ikke fuck med mig, så binder jeg dig fast. Slip mig fri. Slip mig fri. Ja, du kan ikke komme uden at bunde dig til en stol. Gå hjem og tud. Den kæft, tudfjæs. Værsgo. Ronaldo. Hey, mester. Spiller du ikke lige den bold? Er det den her bold, du mener? Ja, ja. For satan, er du fuldstændig sindssyg, mand. Du er stupid. Det gider jeg ikke have det der. Vi er aggressiv.